Den næste sag på dagsordenen er anden sidste behandling af beslutningsforslag nummer B42. Det forslag til folketingsbeslutning om nedsættelse af beskatningen af motorcykler af Kim Behnke. Der er ikke stillet ændringsforslag. Ønsker nogen at udtale sig? Hr. Kim Behnke. Jeg havde egentlig forventet, at hr. Jens Peter Vernersen havde markeret. Jeg har forstået ude i byen, at hr. Jens Peter Vernersen er meget utilfreds med, at der har været en grundig udvalgsbehandling. Ja, rent faktisk så har jeg hørt ude i byen, at hr. Jens Peter Vernersen, han synes, det er direkte uforsvarligt, at der er blevet stillet 100 spørgsmål i den her sag. Så troede jeg, at det synspunkt også ville blive fremført i dag af hr. Jens Peter Vernersen fra talerstolen. Men det har desværre været nødvendigt med 100 spørgsmål. Det har været nødvendigt for at gendrive den fejlagtige propaganda, der blev udvist, specielt fra Socialdemokratiet, men også fra ministeren under førstebehandlingen, nemlig påstanden om, at hvis det her forslag bliver gennemført, så er det fordi Kim Behnke vil have nogle flere danskere slået ihjel, når de kører ud på vejene. Et så vulgært argument var jeg selvfølgelig nødsaget til at blive gendrevet. Og specielt når det viser sig, at det statistiske materiale, som embedsmændene i ministeriet anvender for den uhyrlige påstand, at det simpelthen er forkert, og at der foretages sammenligninger, som er urimelige, og der foretages afvejninger, som der ikke er belæg for. Derfor har det været nødvendigt at stille mange spørgsmål, sådan at der nu ligger fuldstændig veldokumenteret i besvarelserne, at den påstand fra førstebehandlingen, den har naturligvis intet på sig. Der er ikke belæg for at påstå, at flere motorcykler resulterer i, at der er flere mennesker, der bliver slået ihjel. Det næste problem, det var så hele spørgsmålet omkring, hvorvidt at det vil være samfundsfornuftigt at følge de anbefalinger, regeringen og Socialdemokratiet ikke mindst kommer med i mange andre sammenhæng, nemlig om, at vi skal have mindre trafik i byerne. Vi skal have mindre trafik i byerne. Og hvordan vil man gøre det? Ja, der er alle mulige eksotiske forslag om, at vi skal forbyde folk at køre i byerne, og de skal betale ekstra for det osv. Her er der et velargumenteret forslag, nemlig at i stedet for at folk de har bil nummer 2, en eller anden gammel rusten Toyota, de hakker ind til byen med, at de så i stedet for vælger at købe en motorcykel. Men selv ikke det argument var der jo grobund for under førstebehandlingen. Og derfor var vi nødsaget til at bruge udvalgsbehandlingen til at få dokumenteret, at det naturligvis er en god idé. Det er en god idé, hvis folk de vælger at købe motorcykel som køretøj nummer 2 frem for en gammel bil. Den fylder ikke så meget, der er en mindre miljøbelastning, og sidst men ikke mindst, ja, så vil det være en fordel for trafikbelastningen i byerne. Det argument, det ligger nu også fuldstændig veldokumenteret. Så er der hele afgiftsbelastningen. Og det er jo klart, at for en regering, der ser det som sin væsentligste opgave at indkrasse enhver krone for borgerne, ja, så vil en afgiftslettelse jo være nærmest det samme som hvis en katolik banner i Peterskirken. Men vi har jo fået syn for sagen. Det, som regeringen påstod under førstebehandlingen, nemlig at en lavere afgift, at det vil ikke medføre et mere salg, og dermed at en vis form for provenuneutralitet. Ja, der har vi jo på automobilområdet konstateret, at de seneste afgiftsstramninger på bilområdet har betydet, at statskassen det sidste år har mistet 2,5 milliarder kroner i registreringsafgifter med mere. Det vil sige, at vi for længst har passeret det punkt, hvor grænsen for, hvad folk de vil betale, er nået. Staten mister simpelthen penge på den seneste afgiftsforhøjelse. Og når det gælder for biler, så gælder det samme naturligvis også for motorcykler. Så en afgiftsnedsættelse vil betyde et mere salg. Det mere salg, det vil betyde større indtægter til statskassen, og derfor er der en meget høj grad af provenuneutralitet. Det ligger også grundigt dokumenteret. Så er der hele spørgsmålet om, hvorvidt det så er en fordel, at folk de køber nye motorcykler. Ja, der har vi under udvalgsarbejdet fået dokumenteret, at cirka en tredjedel af de motorcykler, der importeres til Danmark, det er gamle vrag fra udlandet. Fordi den unge studerende, der ikke kan få en studiebolig i København, og derfor skal bo hjemme med forældrene i Køge og S-tog osv., det passer ikke rigtigt. Så vælger man en billig transportform. Det er at købe en gammel, brugt motorcykel, der er importeret. Den gamle, brugte motorcykel er usikker at køre på. Den udgør en miljøbelastning, både med hensyn til brændstofforbrug og i det hele taget. En tredjedel af de motorcykler, der importeres til Danmark, er disse gamle vrag.
Danmark er simpelthen Europas motorcykelkirkegård, fordi afgiften er så høj, så de unge mennesker har ikke råd til at købe en ny motorcykel. Formålet med at nedsætte afgiften skulle altså være, at de motorcykler, der bliver solgt, det er nye, moderne motorcykler. Moderne motorcykler med ABS-bremser, så de er sikre at køre på. Moderne motorcykler med katalysator, så de ikke forurener. Og ikke mindst moderne motorcykler, sådan at den park af motorcykler, vi har i Danmark, ikke er Europas motorcykelkirkegård, men rent faktisk er noget, vi kan være bekendt. Alt det har vi nu gennem 100 spørgsmål og 100 svar fået meget grundigt undersøgt og dokumenteret. Og det betyder, at uanset hvem der måtte være regering efter næste valg, så vil den her sag være nem at gå til. Hvis det er en borgerlig regering, ja, så er det for den nye borgerlige skatte- og afgiftsminister bare at bede embedsmændene om at tage sagen frem og skrive et lovforslag. Alt er undersøgt. Man skal ikke først til at nedsætte kommissioner og udvalg og embedsmandsudredninger osv. Det er bare at bide til bolden. Skulle uheldet være ude, at der fortsat sidder en socialdemokrat som skatteminister efter næste folketingsvalg, ja, så ved vi, at det materiale, der ligger foran os, at der kommer et krav fra EU, et krav om, at der bliver mindre miljøbelastning på motorcyklerne, en krav om, at det er mere moderne motorcykler, der bliver solgt i Danmark. Og når det krav det skal indfries, ja, så vil en socialdemokratisk minister også have et meget grundigt materiale at bygge et forslag på. Så alt i alt er jeg meget tilfreds med, at vi har kunnet behandle det her B42 og fået sagen så grundigt behandlet, at den er klar til efter et folketingsvalg, så må de danske motorcykelejere og de kommende danske motorcykelejere vente det halve eller hele år yderligere, inden afgiften bliver sat ned. Hr. Jens Peter Vernersen. Det står måske ikke fuldstændig klart efter hr. Kim Behnkes indlæg, om der er større risiko ved at køre på motorcykel, end som der er ved at køre i en bil. Der har jo været rejst en række spørgsmål om denne afgift, 100 i alt. Det er jo ikke første år. Det samme forslag var jo stillet sidste år, og der var der også stillet en række spørgsmål, som jo både drejer sig om beslutningsforslaget, men også om en række andre spørgsmål. Det, jeg synes, der er lidt afgørende, det er at henvise til det spørgsmål 40, som Behnke har stillet. Også uanset det senere, så er talt om, hvorvidt det nu er helt præcis sådan. Men i spørgsmål 40 står der fra ministeren, at risikoen for at blive dræbt eller komme alvorligt til skade er 30-40 gange højere for motorcyklister end for bilister. Og så bliver der givet et svar, og det svar der fremgår så, at det skulle være 34 gange så farligt at transportere sig på motorcykel og i bil. Jeg skal ikke afgøre præcis, om det er 30 eller 40 gange så farligt, men det er egentlig også bedøvende ligegyldigt. Det, der drejer sig om, det er, at der er en langt større risiko ved at transportere sig på en motorcykel, end som ved at transportere sig i en bil. Det er det, som den her diskussion har drejet sig om, når man så også har talt om, hvorvidt man skulle betale den ene eller den anden registreringsafgift. Socialdemokratiet har afvist beslutningsforslaget. Det gjorde vi også sidste år. Ikke mindst med baggrund i, at der er en forstørret risiko, og vi i hvert fald ikke ønsker, at endnu flere skal blive udsat for en ulykke, hvad enten det så drejer sig om kvæstelser, eller det drejer sig om dødsfald. Der kan jo naturligvis med de mange spørgsmål, der er stillet, diskuteres meget omkring det her, men den der risikokilde, den synes jeg er temmelig væsentlig, også uanset om den er større eller mindre, men blot det, den er langt større end risikoen ved at køre bil, og det tror jeg også, hr. Kim Behnke, han må anerkende. Hr. Kim Behnke. Det er rigtigt, at et motorcykelforslag også var til behandling i sidste folketingssamling, men den meget, meget væsentlige forskel mellem daværende forslag og så det, vi har til behandling i dag, er, at der i mellemtiden er sket det,
at Arbeiderpartiet i Norge, hr. Jens Peter Wernersens partikollegaer i Norge, har indset fornuften i at gøre de små motorcykler, de såkaldte 125 kubik motorcykler, afgiftsfri i Norge, sådan at folk benytter dem som bil i stedet for bil nummer 2, så man ikke behøver at have så mange biler ind i Oslo og alle de andre store byer i Norge. Der har fornuften sejret blandt socialdemokrater, hr. Jens Peter Wernersens partikollegaer. Det er forskellen. Så kan jeg forstå på hr. Jens Peter Wernersen, at det er noget, der optager Socialdemokratiet meget, at folk kan gå hen og komme til skade ved at køre motorcykel. Hvorfor foreslår Socialdemokratiet så ikke helt at forbyde motorcykelkørsel? Det må da være konsekvensen af hr. Jens Peter Wernersens tale. Det statistiske materiale, ministeriet bygger deres beregninger på, er for spinkelt. Det går ud fra alt for mange kørte kilometer per motorcyklist, sammenlignet med f.eks. de andre nordiske lande. Det er simpelthen forkert, det materiale, hr. Jens Peter Wernersen bygger sine betragtninger på. Men skulle man følge dem, så må den naturlige konsekvens være, at motorcyklisme bliver forbudt i Danmark. Det går jeg ikke ind for. Hr. Jens Peter Wernersen, kort bemærkning. Jamen, det er måske nødvendigt at gentage, at uanset om risikoen er lidt større eller meget større, så er der i hvert fald en større risiko ved at køre på en motorcykel, end ved at køre i en bil. Der er ikke noget som helst nyt i, at hr. Kim Behnke er ude i ekstremerne, og kunne så forestille sig, at vi skulle forbyde at køre disse motorcykler. Vi har valgt en afgiftsbelægning på det her område. Det har vi naturligvis nøje overvejet. Sådan er det. Og det mener vi også fortsat, at vi skal have denne afgift. Men hovedsynspunktet er altså, at risikoen er større, uanset om der bliver stillet 100 spørgsmål, eller der bliver stillet 200 spørgsmål. Det vil ikke ændre noget som helst ved den sag, og det er ikke mindst af betydning for Socialdemokratiet. Hr. Kim Behnke. Ja, det sidste er noget sniksnakker, fordi hr. Jens Peter Wernersen ikke har læst udvalgets bilag. Svaret på spørgsmål 36, det er, at til efteråret, der kommer ministeren med et forslag om at ændre motorcykelbeskatning. Det har ministeren stillet i udsigt i svaret på spørgsmål 36, fordi man er klar over, at der kommer et pres fra EU. Så Socialdemokratiet kommer også til at gå ind for en afgiftsomlægning for motorcyklerne. Men det, der har været omdrejningspunktet for regeringen, det afslører man i svaret på spørgsmål 61. Så langt op skulle vi, før det blev sandhedens time. Der svarede ministeren, at ja, det kunne jo være, at der var nogle flere, der købte motorcykler. Og så er man nødt til at gøre den overvejelse, at så lader de være med at købe en bil. Og de penge, som ministeren ville have fået ved, at folk havde købt en bil i stedet for, dem kan man ikke undvære i statskassen. Det er jo sandheden i Socialdemokratiet. Folk må ikke købe motorcykler, fordi man vil hellere have dem til at købe en dyr bil med 180% registreringsafgift og 25% moms. Det var sandhedens time. Svaret på spørgsmål 61. Alt andet, det er sniksnak. Ønsker flere at udtale sig? Det er ikke tilfældet, så går vi til afstemning om forslag til endelig vedtagelse. Så kan jeg vist slutte. For forslag stemte 50, 54 stemte imod og ingen hverken for eller imod. Forslag til folketingsbeslutning er forkastet. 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 Forslag til folketingsbeslutning er forkastet.